Hej alle sammen, og velkommen tilbage til kanalen, og velkommen tilbage til en ny video. I dag så har jeg altså en tutorial på, hvordan det er, at du downloader og spiller med The Sims 4 MC Command Center. Og inden vi hopper i gang, så er det, at jeg lige vil forklare, eller ikke forklare, men sådan lige klargøre nogle ting. Og det er, at jeg kommer ikke til at gå full in depth med den her pakke. Særlig pakke, I'm sorry. Jeg kommer ikke til at gå sådan dybt ind i den her mod. Typerne, så ved jeg heller ikke så selv så meget om det, og jeg vil helst ikke ødelægge nogle af jeres spil. Og jeg kommer i hvert fald bare til at sådan snakke og vise mange af de ting, hvor jeg tænker, okay, ved hvad, det her er faktisk noget, jeg bruger rigtig meget af, og noget, I godt kunne for eksempel bruge rigtig meget i jeres spil. Så jeg kommer i hvert fald til at vise, hvordan I downloader det, hvordan I installerer det, og selvfølgelig til sidst, hvordan I får det til at virke i jeres selv Sims-spil. For jeg har bemærket, at der er nogen, der har lidt svært ved at bruge det. Så jeg tænker selvfølgelig bare, at vi starter med det første, og det er den her hjemmeside her, som hedder MC Command Center for The Sims 4. Det kommer til at være linket ned i beskrivelsesboksen, by the way. Alle de her ting, som jeg viser jer, som kun er én ting, så by the way, det er kun én ting, jeg viser jer. Nå, men man starter selvfølgelig med at downloade det, så man går ind under MCCC Downloads. Og herinde kan man så se, at der er to forskellige sådan filer, eller der er faktisk ikke kun to, der er faktisk 1000. Okay, der er ikke 1000, men der er i hvert fald nogle forskellige. Og man skal egentlig bare downloade den her, hvor der står Release på, altså sådan den øverste i hvert fald, fordi det er selvfølgelig den nyeste. Så for eksempel, hvis der for eksempel står, når I ser den her video, hvis der står et eller andet 7.6.0, så skal I selvfølgelig downloade den, i stedet for den, jeg downloader nu. Fordi man altid skal downloade den nyeste version af MC Command Center, skal det selvfølgelig lige klargøres. Men jeg tænker, at vi selvfølgelig siger, at jeg gør lige sådan her. Vi siger åben link i ny fan, og åben link i ny fan. Fordi så er det, at de her to ting har downloadet. Fordi at man skal selvfølgelig normalt have den normale MC Command Center. Og så kan man selvfølgelig bare selv vælge, om man gerne vil have den her MC Woohoo, som så har en masse sådan forskellige indstillinger inden for Woohoo i sit spil. Så nu viser jeg selvfølgelig, hvordan I downloader det, eller ikke hvordan I downloader, men hvordan I sætter det ind i jeres spil. Fordi at, det tænker jeg bare lige at gøre. I starter ud med at åbne jeres lille, hvad det, okay. I starter ud med at åbne jeres, hvad hedder det, I starter ud med at åbne jeres stifinder, som vi kan se hernede. I hvert fald min stifinder er i hvert fald hernede. Ellers så kan I selvfølgelig søge herinde under Windows. Men så skal I trykke på denne PC. Så skal I ind under Dokumenter. Så skal I ind under Electronic Arts. The Sims 4. Og så skal I ind under Mods. Jeg har allerede lavet en mappe, hvor jeg har sat den her version ind. Så det egentlig bare skal gøre, det er, at vi nu åbner vi selvfølgelig endnu en stifinder, så vi siger bare, vi trykker på overførsel, hvor vi faktisk højreklikker, så vi åbner i nyt vindue, og så er det, vi tager lige den her ned. Bum, bum, bum. Hvordan i alverden er det, at gøre den minimalt? Det er, fordi jeg har to skærme nogle gange. Når jeg downloader CC, så er det bare, at jeg sætter den over på min anden skærm. Det kan jeg ikke i dag, fordi jeg kan ikke optage to skærme på en gang. Men vi siger, at I har downloadet den her mod, MC Command Center, MC Woohoo. Så hvis jeg nu lige ved, at jeg er så dum, men altså, jeg tager bare og sletter det her. Så nu kan I i hvert fald se, jeg har fået slettet det fra mit spil. Så det man skal gøre, det er, at man åbner først MC Command Center, og så sender du, du kan selvfølgelig selv vælge, om du har lyst til at lave en ekstra mappe, det hedder MC Command Center, det har jeg bare selv gjort, fordi det synes jeg bare er lidt lettere, I guess. Ellers så kan du bare sætte det ind i din mods mappe, men altså det er helt op til en selv. Så vi for eksempel bare siger, at vi sætter den første del ind her, bum bum, så er MC Command Center Basics inde i dit spil, og så er det næste, man skal gøre, det er altså at trykke på overførsler igen, hvis man selvfølgelig har downloadet MC Woohoo. Bemærk, at MC Woohoo er ikke en, du skal downloade, men en add-on, kan man vel sige. Og så siger vi bare tilføj til. Bum-bum. Og så er det det. Så har du fået dit MC Command Center ind i spillet, og nu skal jeg så til at vise jer, hvordan det faktisk virker i spillet. Så vi ses om et kort øjeblik. Vi er nu inde i The Sims 4. Og det, jeg selvfølgelig skal vise jer, det er, hvordan I altså får modifikationer til jeres spil. Det kan altså være, så I skal bare trykke på Escape, eller så skal I trykke op på de her tre dutter lige her. Indstillingerne i hvert fald. Så går I ind under Spilindstillinger. Så skal I helt ned til den, der hedder andet, og så er det, at normalt så står de her to fra, dem skal I bare lige slå til. Den første, som man slår til, det er CC, altså det er No Freaking Joe tøjhår, CC, generelt custom content, som man slår til. Når man så slår script modifikationer er tilladt til, det er mods og så videre. Der kommer selvfølgelig en lille warning med, at pas på, at det her kan ødelægge en spil, men bare rolig, MC Command Center, der ødelægger ikke dit spil. Jeg har tusindvis af mods, så altså man skal selvfølgelig også bare lige passe på, hvad for nogle mods man downloader, så er det ikke nogle mega ødelagte mods og så videre, der faktisk kan ødelægge en spil. Men i hvert fald de mods, jeg bruger, de ødelægger ikke mit spil, så jeg har i hvert fald tusindvis af mods, så bare rolig. Nå, men det skal vi snakke om. I skal bare lige have to ting til,
og så skal I selvfølgelig lige genstarte spillet, og så er det, at I får sådan en her mappe frem, der viser alt det CC, I har, osv. Og I kan se lige her noget. Det her, det er alle mine script-modifikationer. Faktisk, det her, det er også min mods, er det jo faktisk. Jeg ved ikke, hvorfor jeg har så freaking mange. Altså, jeg ved ikke, hvorfor jeg har så mange. I'm so sorry. No. Men, vi skal anvende ændringer. Og den der se brugerdefineret indhold, den kommer i hvert fald bare frem, når det er, du selvfølgelig har genstartet spillet osv., efter du har slået de her to ting til. Men jeg tænker lige, vi hopper ind i en familie, og så er det, at jeg selvfølgelig lige viser jer, hvordan de forskellige ting fungerer. Vi er nu inde i The Sims 4, og den første ting, der kommer op her, det er altså velkommen til MC Command Center version 7, eller 7.1.0 er det jo faktisk. Og altså sådan, for at man ved 100%, at det her altså fungerer for en, så er det, at den her helst skulle komme op. Og ellers, hvis man selvfølgelig har problemer, så er det noget med, at man faktisk kan join Deadpools, eller... Deadpools, jeg ved ikke, hvad personen hedder. Personens Discord i hvert fald, hvis man selvfølgelig har Discord. Og så kan man selvfølgelig få hjælp. Men det er dog på engelsk, jeg er ret så sikker på. Men hvis I godt kunne tænke jer at få dansk hjælp til for eksempel CC, mods og så videre, så er det altså bare, at I skal join min Discord server. Der er et link i beskrivelsesboksen, og jeg er i hvert fald mere end velkommen til at hjælpe jer. Og det er mine mods også, og bare generelt andre, der også har styr på alle de her ting med mods og CC og alle de her ting, så... Bare join Discord server, fordi at der skal nok komme hjælp til jer, of course. Nå. Okay, jeg kan se, at vi skal slås om den her freaking, det her tv, altså, honey. Nå. Men jeg skal selvfølgelig vise jer, hvordan det er, at I bruger MC Command Center. Som sagt, i starten, så er det kun, jeg går ind for de ting, som jeg generelt sådan, bruger rigtig meget i mit spil. Og hvis I selvfølgelig godt kunne tænke sådan en mega sådan... Altså sådan en virkelig dyb forklaring på, hvad MC Command Center er, bare at høre alle kommandoerne. Altså sådan virkelig alle de ting, du kan gøre. Så vil jeg råde jer til at se en anden video, fordi at jeg ved, at jeg ikke kommer til at lave sådan en video, fordi at for det første, jeg har svært ved at forklare sådan mega dybe ting, eller ikke dybe ting, men sådan, ja. Det er i hvert fald meget svært at få det gjort, og jeg har prøvet, men videoen blev bare aldrig god, fordi jeg vitterlig bare mumlede rundt i det hele. Så ja. Jeg tænker lige bare, at vi starter. Den første ting, du selvfølgelig kan gøre ved MC Command Center, det er altså, at du kan trykke på postkassen. Og på postkassen, der er det altså, at du kan snyde med husholdningsnødekoder. Det betyder, at du kan tilkalde simmer ved navn, liste af alle simmer, så kan du for eksempel tilkalde... Øj, den er cute! Ja, I'm sorry. Men du kan tilføje, hvilken som helst simmer, du har lyst til. Du kan vise skjule husholdninger, du kan skjule husholdninger, du kan menneskegøre alle aliens, hvilket selvfølgelig betyder, at alle aliens, der overhovedet er i The Sims 4, i dit spil, wow, godt snak. Jeg mumler. Det der i hvert fald sker, når du trykker på den her, det er, at du menneskegør alle aliensene i din save file, ikke i alle spillene, men i din save file. Så menneskegør du også alle vampyrerne, og menneskegør alle havfruerne. Så kan du køre forholdsrensning, sæt alle gåstilene. Det betyder sådan, for eksempel, du kan sætte alle kvindernes gåstil og teenagerne til at være en eller anden weird en. Og så kan du også kunne modtjekke alle sims, som jeg ikke lige ved, hvad er. Og så kan du skifte alles tøjsæt. Så det er selvfølgelig den ting, du kan gøre. Så kan du sådan sletningsnødekoder, du kan slette alle sims, du kan slette alle hjemløse, du kan slette alle forfaldne. Ud fra alder, ud fra køn, slet efter område og slet alle kæledyrene. Så kan du også aktivere husholdningsnødkoder. Det betyder, at du kan opfylde behov. Altså sådan, det kan du normalt også bare gøre med testing tease true. Men du kan markere ændringer i færdighedsfart, og du kan fylde behov på nuværende grund. Du kan fjerne alle aktive husholdningers markeringer. Så er det, at du kan ændre verdenstid, og jeg ved ikke lige, jeg har ingen idé om, hvad i verden det her er, så det vil jeg ikke lige sætte mig ud i. Det ser ret avanceret ud, og så er der selvfølgelig årstidsnedkoderne, hvor du kan skifte årstiden, du kan skifte den til forår, du kan skifte den til... Øj, der kom den søde kat! Nå, det er ikke den, vi skal kigge på. I kan også ændre skift vejr, hvor I kan ændre det til at være, I don't know, solskin varmt, hvor du så siger, hvor mange, altså sådan, hvor lang tid det skal vare. Indtast antallet af sims-timer, varighed af vejret, of course. Så hvis jeg bare 10 timer, I don't even know. Så kan du også tilfældige lynnedslag. Ja, se, så kom der helt tilfældige lynnedslag.
Så kan du også lave et, hvor den rammer en eller anden tilfældig simmer. Og nu håber du... Oh! Det var jo ikke en simmer. Det var en plante. Jeg tror, jeg har et... Ja, jeg tror personen er blind. Den, der lige satte lynet ned, ikke? Men det er i hvert fald de ting, du gør ved postkassen. Jeg tænker, at vi trykker på vores simmer her. Fordi at her... Øj, giv den lige noget... Fyld lige skålen op, altså. Øj, jeg elsker den der freaking kat. Ej, jeg skal så meget have en sort kat i mit simspil. Jeg elsker sorte katte. Jeg har faktisk en sort og hvid kat. Hvis I godt kunne tænke jer, at jeg lavede en video, hvor jeg laver en real life kat, så skal I selvfølgelig lige skrive ned i kommentarfeltet. Men ja, det man kan gøre, når man trykker på en simmer, og trykker på MC Command Center, det er, at du kan redigere husholdningen i LES. Og hvis I ikke ved, hvad LES betyder, så er det en forkortelse på lav en simmer. LES, lav en simmer. Det, er også, det kan også kaldes sådan CAS på engelsk. Hvor det selvfølgelig er create a sim, og så er det bare CAS. Men så kan du redigere husholdning og sådan give nyt tøj, nyt hår og sådan redigere på ansigtet og sådan nogle nice ting. Så er der så MCLS. Jeg ved ikke lige, hvad det her det er. Så er der så snydekoderne, hvor det er, at du kan øge midlerne. Du kan selvfølgelig give din simmer flere penge. Ej, gjorde jeg lige det? Det var ikke meningen. Så kan du... Snyde med simoplysninger. Det betyder, at du kan give færdigheder. Du kan sådan give maksimalt alle færdigheder. Du kan angive en færdighed. Så kan du for eksempel sige, at vi siger, ved hvad, jeg vil gerne have min simmer er i fitness og har 8. Okay, ikke 78. 7, siger jeg bare. Så er det, din simmer får 7. Du kan også sige, at din simmer skal have maksimalt alle færdigheder. Det gider jeg ikke lige, fordi så kommer der en monitor op på skærmen, og det er ret irriterende at kigge på. Så er der okulte snydekoder. Aliens snudekoder, bortføre sim, så kan du selvfølgelig bortføre din egen sim, og det er ret vildt. Så kan du øge point, det betyder detail point, restaurant point, tilfredsheds point og dyrlæge point. Altså det er de der point, man kan købe belønninger for osv. Men du kan selvfølgelig også bare gøre din sim glad. Så kan du også gennemføre aspirationsmål. Of course. Du kan nulstille aspirationen, og så kan du nulstille din simmer. Så er det, at du også kan lave noget rengøring. Du kan sælge dit simmers inventar. Du kan flytte din simmers inventar. Og så kan du sælge husholdningens inventar. Du kan også lave noget kommode, hvor du kan skifte din simmers tøj. Og så ved jeg ikke lige, hvad de andre ting er. Heller ikke særlig vigtige. Så kan du også lave noget med graviditeten. Du kan starte din simmers graviditet. Hvor du siger, at ved hvad, så skal din simmer være gravid med Patrick. hvor du så siger for eksempel, der står her, at man kun kan have 3 børn. Fordi du selvfølgelig kun kan føde 3 børn. Of course. Men du kan sige, at så skal din simmer have 2 mænd og en kvinde. Eller et, altså sådan, at de skal have de børn. Så siger bare okay. Og så er hun selvfølgelig gravid med de simmer. Så kan du sætte graviditetsfasen til at være første trimester. Du kan sætte den til at være andet trimester. Du kan sætte den til at være tredje trimester. Og du kan selvfølgelig også sætte den til, at hun har vejer. Men det gider vi jo ikke. Så kan du sætte afkommet, så kan du ændre på, om det selvfølgelig måske skal være 3 piger. Fordi så skifter den jo også her. Så kan du angive antallet af børn. Kun minimum 3. Så kan du afslutte graviditeten. Du kan bytte partneren, og så kan du altså sætte graviditeten her på pause. Men vi siger afslutte graviditeten, fordi hun skal altså ikke være gravid. Det skal hun ikke. Så kan du lave noget MC Turner, som jeg vitterligt ikke ved, hvad er. Så er der simsmarkeringer. Markere som udødelig, markere som for at fryse behov. Det betyder for eksempel, så er det, at du trykker på min sim, hedder Eleanor Baker. Og for eksempel, hvis jeg trykker her, så er jeg ret sikker på, at hun aldrig kan dø. At hendes behov fryser. At hun aldrig bliver slettet. At hun ikke bliver ældre. At hun markerer ændringer i færdighedsfart. Så kan du ændre på, om det skal hurtigere eller langsommere med hendes færdighedsfart. Og så kan du selvfølgelig også markere frys færdigheder. Så er der karriere, hvor du også kan gøre sådan nogle forskellige ting, og LES, og der er kommode, og der er graviditet, og jamen, der er så mange forskellige ting under Turner. Så er der simsmarkeringer. Vent, var det ikke lige den, jeg trykkede på? Okay, I'm so sorry, det var faktisk lige den, jeg trykkede på. Så er der, jamen har jeg da været, ja, det var den her, jeg ikke vidste, hvad var. I'm so sorry, jeg bliver ret så forvirret. Nå, MC Turner vidste jeg ikke lige, hvad var, men simsmarkeringer ved jeg selvfølgelig godt, hvad er. Så er der markere aktive sims. Som jeg ikke lige fatter noget som helst om. Jeg ved ikke lige, hvad det der er, faktisk. Og så er der så Sims-kommandoer, hvor det er, du kan modificere din simmer i LES. Du kan sætte alderen. Du kan sætte din simmers alder til at være tømling, barn, teenager, voksen, ældre. Eller så kan du selvfølgelig indstille, hvor mange dage, der er i en aldersgruppe. Det betyder for eksempel, indtil de nuværende dage er
progression i en Sims nuværende aldersgruppe. Bemærk, at dette ikke ændrer dage, der er levet, kun alders fremskridt. Så det er jo meget fedt. Så maksimale værdi er 96. Og ja, det er vel rigtig spændende. Så er der så vedligehold sim, hvor det er, du kan omdøbe din simmers navn. Så kan du slette din sim, du kan dræbe din sim, du kan flytte din sim, du kan sætte kønspræferencer, du kan bytte køn, og du kan ombytning af køn. Køn komplet. Komplet, ja. Så er der så også det har vi lige kigget på, så er der teleporteringskommandoer, okkult kommandoer, du kan lave din sim om til alien, vampyr, havfru, magiker og servo. Servo, det er faktisk den der robot fra University, by the way, så I lige ved, hvad det er, for jeg vidste heller ikke lige til at starte med, men så undersøgte jeg, og så fandt jeg ud af det. Så er der så login kommandoer, tror jeg, som jeg heller ikke lige ved, hvad i alverden er. Og så er der altså forhold, og forhold er et af mine yndlings, jeg elsker den, elsker den, elsker den. Med forhold, så er det, at du kan sætte et hvilken som helst forhold, du har lyst til med din sim op. Du kan for eksempel sige, at din sim skal være, I don't even know, elsker inde med en eller anden random en. Du kan sætte det til at være fjender. Altså, du kan vitterligt gøre, hvad i verden du har lyst til. Du kan for eksempel sige, at nu har vi i hvert fald sagt tilføj forhold. Så siger vi, hvor simmer hun, jeg ved ikke lige, hvem på hende hun er, men vi trykker lige på hende. Så kan du sige, at hun skal være søster, datter, hustru eller mor. Så det er rigtig, rigtig, rigtig spændende. Men så er der så også tilføjet et forhold til en sim på grunden, slet forhold, rød eller forhold, indstil aktiv forhold for grund. Så kan du for eksempel sige kvinderne, der du kan sætte, at for eksempel, hvis der er rigtig mange kvinder på den her grund, for eksempel, så er det, du kan sige, at alle kvinderne, de skal være venner. Og du kan sige, at alle kvinderne skal for eksempel bare være venner inden for romantisk. Du kan også sige, både mand og kvinde, så du kan sige, at de alle sammen skal være gode venner. Så det er rigtig, sådan, det er ret funny. Hvis du gerne vil have din simmer, skal kende rigtig mange mennesker. Så er du så alle glemmer den aktive simmer, og alle glemmer alle de aktive simmer. Så det er spændende. Det er nogle spændende kommandoer, I guess. Så er vi videre til computeren, hvor det er, at vi har lidt de samme, to be honest. Altså det er alle mulige sådan lidt de samme, der er, hvor du kan angive alders varighed, hvor du kan sætte, hvor meget for eksempel en baby skal have. Du kan, normalt er det 2, men du kan sætte det til 1000, du kan sætte det til 1, du kan sætte det til hvad du vidtligt har lyst til. Okay. Du kan ikke sætte det til over maksimal eller under minimum, så ja. Men du kan selvfølgelig også gøre det ved kat og hund, og altså, der er en masse forskellige ting, du skal gøre. Så ved jeg ikke lige, det har jeg ikke sat mig så meget ind under, men det kunne jeg faktisk godt finde på, fordi der er jo det her med, at du kan automatisk betale regninger. Så kan du procent på lejlighedsregninger, du kan skifte regningsprocenten, du kan børnebidrag procent, og så betale børnebidrag. Jeg kommer nok til at sætte mig lidt længere ind i det, fordi det kunne faktisk være rigtig fedt at spille med det senere hen, I guess. Så er der MLS, så er der karriere, rengøring, klubber, kommode, okkult, befolkning, graviditet, turner og juhu. Juhu, der er det, du kan sætte det til, hvad du vil. Du kan sige, at familie må have juhu. Vi vil faktisk lige gerne have teenager må. Til og romantiske interaktioner mellem voksne og teenager. Det siger vi lige aktiveret til. Så kan du også gøre det ved familie, hvor du kan sige, at de skal have romantisk forhold mellem hinanden. Det vil jeg ikke lige aktivere. Ej, jeg ved det ikke. Det kunne faktisk være ret funny. Man kunne lave mega meget drama med det, faktisk. Prøv at få en baby for samme køn, så der er tilladet det her polygami. Aktiveret. Kan Sims have flere forlovelser af ægtefæller? Det er faktisk rigtig funny. Det kunne man sådan også lave sådan en masse forskellige ting til. Så der er ingen bånd, juhu. Aktiveret kan juhu og prøve at få en baby forsøges uden romantiske forhold, der eksisterer eller oprettes mellem Sims. Den er også ret funny. Så der er tilladet prøve at få en baby. Og så ældre at prøve for en baby. Vent, hvad er elverden det her? Okay, den er allerede aktiveret den her, så det er vel fint nok. Og så er der så ældre at prøve for en baby. Og jeg synes faktisk, det er lidt rip, at ældre ikke kan få en baby. Det er ret synd, men altså. Ja. Jeg vil nok ikke heller ikke prøve at få min ældre til at få en baby eller sådan noget, fordi at, altså sådan, I don't know. Det tror jeg bare ikke lige, jeg vil. Nå. Vi skal videre. Fordi så har vi juhu-graviditeten, så kan du sætte risikabel juhu-procent, brug fertiliteret i risikabel, jeg ved ikke lige hvad det er, prøv at få en baby-procent, samme køn graviditet sim, og modsatte køn graviditet sim. Så har du juhu-reaktioner, der er sengedeling, ingen jalousi, brug privatliv for juhu, og trættende juhu. Så er der så nøgenhed sim,
Nøgenhed, køn. Jeg ved ikke lige, hvad er det her for at blive nøgen efter Yuhu. Nøgenhed, interaktioner. Nøgen Yuhu, nøgen bobblebad, nøgen sauna og sådan nogle ting. Ret funny. Så har du andre indstillinger, hvor du så for eksempel bruger Yuhu-færdigheden. Altså tilfældig Yuhu, tilfældig prøve at få en baby. Men hvad er det? Det er faktisk, den ser sjov ud. Sim skal prøve at få en baby-interaktion tilfældigt med denne indstilling. Og det vil være lidt scary, tror jeg. Men jeg synes, den her, den er altid allerede aktiveret. Men jeg synes bare, den er lidt scary. Den der, prøv at få en baby. Og så er der så ekstrem Yuhu. Aktiveret ved Sims Yuhu oftere. Den tilfældige hviletid. Den synes jeg også er sjov. Jeg ødelægger lidt mit spil. Men ja. Det er i hvert fald de ting, du kan lave inden for Yuhu. Og det er en MC Command Center. Og som sagt i videoen. Tidligere videoen. Så er selvfølgelig allerede, eller altid velkommen til at skrive noget på min Discord-server. Der er selvfølgelig et link, hvor I kan join. Så altid velkommen til at skrive ind på Discord-serveren, hvis I eventuelt støtter på nogle problemer. Eller støder på nogle problemer. Hvorfor siger jeg lige støtter? Det giver ingen mening. Men i hvert fald bare skriv noget i kommentarfeltet, hvis I støtter på nogle problemer. Eller skriv ind på min Discord-server, fordi at så kan jeg selvfølgelig hjælpe jer. Jeg vil nok sige, at det er lettere at gøre det inde på Discord-serveren i stedet for kommentaren. Så i hvert fald, hvis I har Discord, så synes jeg bare, I burde join den. Fordi at vi er snart 400 medlemmer, hvilket virkelig gør mig glad. Så please join, det vil virkelig betyde utrolig meget for mig. Og husk selvfølgelig også lige at abonnere på kanalen, fordi at vi er super tæt på 3.400 subscribers. Eller er det 300? I'm sorry, jeg tjekker lige på min telefon. Fordi at, ja, vi er super tæt på. Det er faktisk 3.340 subscribers, vi har lige pt, hvilket gør mig super, super, super glad. Og jeg vil bare sige tusind tak til jer, der ser mine videoer. Tusind tak til jer, der liker. Husk selvfølgelig at like den her video. Og jeg vil ønske, at du kommer et lille goal på, så hvis I måske kan like den her video, og så kan vi måske komme op på 150 likes, fordi så laver jeg måske en anden mod review på en anden mod. Så giv den her video 150 likes, og så er det selvfølgelig, at jeg laver en mod review på en helt anden pakke. I hvert fald, tusind tak for at se med. Jeg håber selvfølgelig, at I nåede videoen. Husk, der er et link til MC Command Center nede i beskrivelsesboksen. Og så tænker jeg bare, at vi ses i næste video. Endnu en gang, tak for at se med. Og så vil jeg have det ind. Oh my god, jeg kan ikke snakke. I må have det godt, inden vi ses næste gang. Hej hej.